Godt nytår for os hos AnviFox-fællesskabet. Hvad så? AnviFox her, og velkommen tilbage til en anden video. Jeg er stående i øjeblikket. Jeg har lidt baggrundsstøj fra fyrværkeriet her. Klokken har netop lige præcis slået 12. Og jeg tænker, jeg gerne vil lave den her video for at et, annoncere min giveaway-vinder naturligvis. Og nummer to, så vil jeg ønske jer et godt nytår. Selvfølgelig, ligesom jeg gør hvert år. Så det her er min årlige nytårsvideo. Eller hvad det nu lige er. Det er teknisk set den 1. januar, men lad os nu bare sige, det er nytår, right? Klokken den er lige nu 12.12. Og godt nytår, venner. Og jeg håber selvfølgelig, I får et rigtig godt 2021. Bedre end 2020, det er i hvert fald helt sikkert. Lad mig lige finde mine noter øjeblik. Alright. Så her der har vi vores vinder af min giveaway, og jeg nævner de her navne, altså deres Discord-navne. Det er dem, jeg nævner i øjeblikket, så hvis der er en af jer, der er på det her, så skulle I meget gerne have fået en besked fra mig allerede. Hvis ikke I har det, så skal jeg nok kontakte jer inden for ganske kort tid. De vinderne er LLOE, som har vundet to gange nytårsnøgler på Seek MC. Vi har Fister Minecraft. Nej, undskyld, Fister Markus. Vi har Shader. Er det der står? Ja, Shaper. Vi har GG No Rioni God. Så har vi Tris. Så har vi Bar Mathias. Og til sidst, Banan Gaming. Og Banan Gaming var den heldige vinder af det valgfrie loot på Globus. Så jeg håber selvfølgelig, at han kommer til at nyde det. Jeg har givet festaben og slænget besked på, at du skal vinde dit loot. Så her i løbet af i morgen eller næste uge, der skulle du meget gerne få dit rank på Globus. Til alle jer resten, der deltog i min giveaway, så siger jeg mange tusind tak, fordi I deltog. Det har betydet alt for mig, og det er rigtig fedt at se, at der var så mange, der var interesseret i at deltage i min giveaway her. Til dem af jer, der vandt, så vil jeg sige tillykke med det, og så håber jeg, at I får et fantastisk 2021. Jeg håber selvfølgelig også, at I får et fantastisk nyt år, altså i dag. Og at I har fået nogle super fede drinks og nogle super fede poser og chips, eller hvad I nu har. Hvad I nu vil give i aften med. Jeg har for eksempel spillet lidt Warzone sammen med min kammerat Daniel. Og jeg håber naturligvis, at I får et fantastisk serverår. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der spiller Minecraft. Og jeg håber selvfølgelig, I finder nogle fede server at spille på. Jeg håber, jeg åbner nogle nye server selvfølgelig. Jeg har lovet, at jeg vil åbne nogle server hen ad vejen, og det kommer jeg også til. Så det kan jeg glæde jer til. Mange tak, fordi I har fulgt mig igennem 2020. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Og jeg håber selvfølgelig, at vi ses i 2021. Jeg hedder AnviFox, og vi ses altså næste gang. Og godt nytår, venner. Skål!